så Sofia, nu skal vi ud og kælke. Der er bare ikke så meget sne, som jeg lige har håbet på. Hold on fast. Så går vi ned til gadekæret. Er det ikke bare hyggeligt? Klokken er kun 10, så vi er lidt tidligt oppe i dag og lige ude og nyde solen og sneen og det fantastiske vintervejr. Så går vi lige her ned til gadekæret og nyder det smukke, smukke vejr i dag. Ikke, Sofia? Er det ikke smukt vejr? Og Maja er som sagt i skole. Sofia skal også snart starte i skole. Hun starter her snart i skole, altså få i år. Hun bliver også 6 år her næste måned. Så vi må lige nyde hende lidt, inden hun starter. Kommer vi til gadekæret, kilder det? Det var godt. Vil du have en nu? Nå? Får du ondt i ryggen, skal jeg? Skal vi prøve at gå ned og se, om der er is på søen? Okay. Okay. Er der? Ja. Ja. Jo, nu kan man da ikke fiske. En pind, der er brugt sådan i. Se, yes. Ja, det kan jeg godt se. Det er altså ikke fordi, at der er der lidt varmegrader. Så det kan godt være, at man skal nok ikke gå ud på isen, Sofia. Jeg mærker bare. Ja? Jeg kan godt høre det. Skal vi prøve at gå lidt videre? Vi kan prøve at gå ned den anden, hvor der er lavt. Så kan vi prøve at træde lidt ud og se, om isen knækker. Skal vi det, Sofia? Nej, lige over på den anden side. Ah, lidt længere hen. Ja, vi prøver lige at gå på den anden side af isen, så prøver vi lige at gå lidt ud og se, hvordan det går med isen. Ej, hvad er det bare et smukt vejr. Sofia, jeg tegner lige et hjerte. Ej, shit, det er som om jeg går på noget is. Ej, prøv at høre, det er som om der er en sø under her. Og man faktisk går på noget is. Ej, er det ikke bare flot? Så skriver jeg Sanne. Plus. Åh, skat, det er det, jeg sagde, der er is nedenunder. Der er spejlglat her. S plus T. Sanne plus Thomas. Slår du dig, skat? Der er simpelthen... som om der ligger en sø her. Prøv at se med is. Det er helt vildt med is. Åh, det må du lige passe på. Du skal nok ikke lige kaste med den, skat. Skat, det ved jeg ikke. Bare passe på, ikke? Så tager jeg altså lige den her slæde. Okay, jeg kigger. Her. Lad os prøve at gå derovre, så kan vi prøve at gå lidt ud. Ja, derovre der er lavt. Der er sgu alligevel, må være, der må alligevel være nogle frostgrader, fordi det var nok glat og meget is på. Det var her, jeg tænkte, vi kunne mærke, Sofia. Du skal nok ikke gå for langt ud. Skal jeg prøve at se? Ja. Prøv. Se, isen går igennem. Kan du høre det? Jamen, du redder mig, ikke også? Redder du mig? Jeg kan ikke række dig. Nej, jeg driller bare her lavt, så der sker ikke noget her. Kan du høre isen, skat? Ej, shit. Så man skal ikke gå ud på isen, så den knækker. Nej, shit. Der er sgu dybere, end jeg havde regnet med, Sofia. Shit, min sko. Den på våd herop til. Okay, jeg tror det er godt, vi tager en pind, der er altså lidt dybere, den jeg lige havde regnet med. Jeg går lige ind igen. Der var altså lige lidt dybere der. Det var en dårlig idé lige at stikke foden ned der. Ja. Prøv herovre, Sofia, hvad jeg har lavet. Hold med foden.
Ej, nu strømmer vand ind i min støvle. Sofia? Prøv her. Prøv her, hvor jeg har trådt... pas lige på mig, skal jeg. Prøv her, hvor jeg har trådt igennem isen. Okay. Se, så kan vi mærke. Prøv at se, hvor dybt der er. Det kan vi se på pinden. Se, så kan du hakke noget isen herover. Åh. Nej, hvis du ikke falder i, ikke? Lidt tættere på, uden at falde i. Ej, så man skal altså ikke vågse ud på isen med skøjter, fordi hvis man falder i derude, så kan det godt være dybt, så kan man altså godt komme galt afsted. Så det skal vi ikke have noget af, vel Fia? Men hvor er der smukt og idyllisk her i Lejre, hvor vi bor. Eller vi bor i Osted, men det ligger i Lejre Kommune. Og vi bor tæt på Roskilde, ikke? Mor elsker Roskilde, der er hun født og opvokset. Ja. Må jeg prøve at se, hvor kraftig den er. Ja, pas på ikke, du lige får en gren i øjskar. Jeg prøver lige at se, om jeg kan træde her. Jeg er ikke så meget for. Ej, jeg gør det ikke igen. Jeg skal lige ikke få den under vand. Åh ja, den her pæk kan ikke se. Se, nu fik du hul på her i vandet. Skal ikke sprøjte, skal jeg. Skal vi prøve at gå over til stenene lidt? Men det kan du gøre. Jeg leger her. Men Hvorfor er der is på vejr? Fordi det er frostvejr, og det er snevejr, ikke? Men det er alligevel ved at tø lidt. Det er derfor, man ikke skal gå ud på isen. Nu kan jeg prøve at tælke her. Ja, det kan vi godt. Vi må se, om vi kan finde en kælkebakke. Så bliver det altså lidt sjovere, Sofia. Jeg tager lige fat i kælken her. Så. Vi går på jagt efter en kælkebakke. Holder du fast? Ja. Er det sjovt? Men mor stopper, når vi er derhen. Kig lige på mig, hvad jeg siger, du skal. Vi stopper, når vi er derhen. Ja, og så prøv at kigge på mig og fortæl, hvad vi skal i dag, bagefter vi har fundet kælkebakken. Vi skal blande fredagsslik. Ja, vi skal ned i brusen og blande fredagsslik, ikke? Det er godt, jeg hiver. Ej, hvor er det altså bare smukt vejr, var Sofia? Der er en lille kælkebakke der, men ikke helt stor nok. Prøv at gå herop. Skal jeg stoppe? Ja. Hvad skal du? Vi skal stadig være her. Nå! Jeg tror, vi skulle finde en kælkebak. Nå, du vil hellere lege lidt her. Åh, der er lige en flostring her. Frostvær, skal. Okay. Jeg står. Ja. Ja. Kuk, Sofia. Hvor er du? Jeg er gået her. Hvad er det der, mor? Hvor er den sten? Det ved jeg ikke, skal. Det var en sten. Ja. Må jeg brække hold? Der er lidt hul derovre, hvor jeg faldt i, Sofia. Det er nok det eneste sted, du kan prikke til vand. Det er der, hvor jeg lige fik støvlen ned i. Så prøver jeg det. Kan du mærke det? Ja.
kom, der er kommet et skilt op, Sofia. Skal vi lige læse på skiltet? Herovre. Der har aldrig været et skilt herovre før. Herovre, Sofia. Der har aldrig været et skilt herovre før. Det er noget nyt. Der står færdsel på isen forbudt. Kom over og se skiltet, skal. Der står der. Der står færdsel på isen forbudt. Hvorfor? Og hvad tror du, det betyder? At man ikke må gå på isen. At man ikke må gå derud. Fordi at man kan falde igennem isen, ikke? Så det er godt, de har sat det skilt op. Ej, Sofia. Ja. Prøv at se. Vi tager den her store kæp. Det er et stort tyk. Jeg skal lige prøve at hakke isen her. Det tror jeg faktisk bliver lidt sjovt. Skal jeg nok passe på, skat? Der er ikke så dybt her. Men man skal lige passe på, ikke man glider i. Men se, så kan man hakke. Her. Se. Se, Sofia, hvor dybt der er. Du kan se, hvor dybt her er. Se. Kan du høre isen? Det er lidt sjovt, Sofia. Åh, oh, shit. Kan du prøve at komme og se? Jeg kan hakke isen i stykker. Ej, prøv at se, hvor sjovt der er. Du kan se, hvor dybt der er, hvor mor faldt ned med støvlen. Kan du se det? Se. Så kan man hakke isen her. Det er sjovt. Åh, oh. Oh, shit. Se, det er meget sjovt at hakke det der is i stykker. Vil du prøve? Bare pas på, ikke du falder i. Skal jeg holde i dig? Mm. Og den er svær. Ja, den er lidt svær. Ja. Det er svært, skal jeg? Det er sjovt, der hvor der er lidt hul, ikke? Ej, putter du ned under isen? Ja, det kan man ikke. Det var en sjov leg. Ja. Vi skal ikke slutte af nu. Nå, jeg tænkte, at vi snart skulle slutte videoen. Mm. Og så prøve at finde en kælkebakke, inden vi skal op og lave en fredagsslik. Hvad siger du til det, Sofia? Nej. Vi skal lige lege lidt mere. Okay. Ja. Og den er... Jeg rykker mig lige lidt. Sofia, skal jeg ikke prøve at tage den store kæp og kaste ud på midten af isen? Så kan vi se, om den går igennem isen ude på midten. Ja, men Sofia, skal jeg prøve at tage kæppen og kaste ud på midten af søen? Ja, hvis du lige giver mig den, så kan jeg se, om den går igennem ud på midten. Så prøv at kaste den helt ud på midten af søen. Jamen, det kan jeg ikke. Det er nok bedre, at jeg kaster den, skal jeg? Ja, værsgo. Den er lidt våd. For den er tung. Nu skal jeg lige passe på, så prøv at kaste den ud på midten. Kigger du med? Ja. Og så ser vi, om den går igennem isen. Du skal ikke gå i vejen, vel? Nej. Jeg kaster nu. Ej, den gik ikke igennem isen. Jeg troede, den ville ryge igennem. Ja. Ej, det er ikke så nemt, Sofia. Det er slet ikke så nemt. Men det er sjovt. Prøv at finde en stor. Åh, den er også stor. Jeg prøver at finde en stor. Så rører du lige sådan en suppe der. Er du ved at lave suppe? Tanksuppe? Nej. Ja! Åh, oh, Sofia. Så jeg går lige lidt væk. Nå, Sofia, nu tror jeg, vi går lidt videre. Der er meget smukt, men... Nu skal vi jo prøve at finde en kælkebak. Jamen, så lad os prøve at gå på stenen og prøve noget andet, ikke? Jeg synes, vi skal prøve at gå på stenene lidt. Og så kan vi gå videre snart. Ikke, Sofia?
Se, der kan du komme igennem isen faktisk. Så du det? Du skal bare lige passe på, når jeg ser ved siden af dig. Jeg vil helst ikke have våde bukser. Så tag en anden ting, skat. Så kan du lige have koldt på isen, mens jeg sidder her. Den er meget lille. Oh. Nu skal vi lige passe på mine bukser. Nå, Sofia, skal vi lige gå videre? Kan du lige sige hej hej?